Det er mig. Det jeg siger nu, det står ikke i manuskript her, men jeg føler lidt det her, det er historiens vingesus. Kan I gøre det billede? Historie og vingesus og også noget med toastmars og historie og historiens vingesus. Smag på det. Kære Mille, kære Nikolaj. Hjertelig tillykke begge to. Altså som mine 5 foregående talerkammerater har sagt, så er I jo et fantastisk par. Altså, I er smukke, og I lyser langt væk af, at I elsker hinanden. Og det er jo helt vildt. Og så en lille sådan, parentes bemærkning. Når jeg løfter armen her, så betyder det, at når jeg siger noget lige efter, jeg har løftet armen her, så er det ikke noget, jeg siger eller har sagt. Så er det noget, nogle andre har sagt. Er I med på den også? Ja. Kærlighed gør blind, mens ægteskabet reetablerer synet. Det er jo fuldstændig fantastisk, det her. Bryllup i et drivhus. Hvad laver man i et drivhus? Måske driver man den af. Måske læser man, sidder i en stol og læser. Måske sover man til middag. Eller man holder fest. Men i et drivhus er der også masser af liv. Vi har set vipse, og vi har set sommer. Alt muligt, og grønt liv. Alt. Tingene spirer og gror. Noget bliver til livgivende føde. Noget bliver til smukke planter. Måske har I prøvet at være i et drivhus, hvor I har sådan set pupper blive til sommerfugle. Det har man rundt omkring. Og lige nu er vi sammen med 2 smukke sommerfugle, der sidder her. Den danske digter Thorkild Bjørnvig, han har skrevet en smuk historie om sommerfugle. Den vil jeg læse for jer nu. Og den hedder Sælsom rejse med mit elskede. Det var en drøm. Vi skulle ud og rejse som så ofte før. Vi stod på en flyveplads med sommerfugle i alle størrelser. For børn, for unge, for voksne. Og de slog langsomt ud med vingerne og foldede dem sammen igen. De sad på marken og på varme kampesten og fouragerede på enorme blomster, så langt vi kunne se. Hvor skal vi hen? blev det spurgt. Til Sverige, svarede vi. Til Gotland. Men I må ikke have nogen bagage med. Du stod med 2 store kufferter, og jeg med en mindre rejsekuffert. Det gør ingenting, svarede jeg. Vi skal bare op og se på sammenhænge. Så satte vi kufferterne fra os i græs, hvor vi stod og blev ført ind mellem sommerfuglene. Der blev vi spændt fast under hver sin store, smukke dagpåfugleøje og lettede med bløde vingeslag til en danseglinsende. En slingrende, det er meget vigtigt, slingrende flugt, og til sidst førte ud over havet. Nu hiver jeg armen igen. Nu skal I 2 ud i livet, som 2 smukke sommerfugle, både med og uden bagage. Og husk, en sommerfugle har 2 vinger. Der giver balance, der giver stabilitet, og den ene vinge duer ikke uden den anden. Sommerfuglen klarer sig ikke gennem livet med kun 1 vinge. Og ikke et ord om natsværmer. Hvordan staver man til kærlighed, spurgte grisen. Man staver det ikke, man føler det, svarede Peter Plys. Kære Mille. Livet er svært, men matematik er sværere.
Tænk, at du i dag er blevet gift, og så med manden, du elsker. Det er jo helt vildt. Og det var ikke just bryllup, vi tænkte på for mange år siden, da vi øvede os i at skulle svømme blandt mineraler nede på Santorini. Vi skulle på sejltur, hvor vi skulle svømme ind på lavere vand til noget mudder, hvor der var et eller andet. Det der mudder, det havde sådan en livgivende kraft, troede vi. Så Mille og jeg, vi trænede i poolen på hotellet, Mille på ryggen af mig, og så skulle vi øve os i at svømme fra skibet ind på det her lavere vand til det her mudder. Men da vi kom afsted nogle dage senere og skulle svømme ind på det her vand, og alle hoppede i vandet og svømmede de her, det ved jeg ikke, 30 meter eller sådan noget, ind på det her. Du husker det som mere end 30. Okay, det er 35 meter. 100. Så skulle Mille saft sus med ikke nyde noget. Under ingen omstændigheder. Hvor gammel var du? Du var måske 6 år. 5-6 år. Ja. Og Simon og Kirsten, de hoppede vandet og svømmede, og jeg sagde, kom nu Mille, og vi skal bare 0. Du skulle ikke nyde noget. Og så var det, at det gik op for os voksne, at vi lige havde glemt at fortælle dig, dit lille pus, hvad mineraler var for noget. Fordi du troede jo, at det var nogle dyr med mange arme, eller hajer, som du har forkærlighed for. Et godt eksempel på, at det der med kommunikation, det er en svær størrelse. Så Mille, husk, ønsker du noget af Nikolaj, så sig det lige ud. Ingen hentydninger, ingen indforståethed. Just say it. Det er meget nemmere. En klog kvinde formår at behandle sin mand sådan, at han giver hende ordre til det, hun gerne vil have. Kære Nikolaj, når du er færdig med at snæve min datter. Fordi, Nikolaj, er du klar? Er du med mig her? Og så siger jeg, den som har byens smukkeste hustru, har også den mest urolige nattesøvn. For nylig gik det op for mig, at hvorfor det var så vigtigt for dig, Nikolaj, at der var et garderobestativ. For at vi alle sammen kunne hænge vores overtøj og bøjler og sådan det ene med det andet. Fordi som de snakker om ude i byen, selv nede i Sorø, hvor jeg bor, eller hvor vi bor, Anne og jeg, så snakker de om, at du har jo en forkærlighed for at gå i udklædning, for at tage andre folks overtøj og deres sko og deres ting. Og klæde dig ud simpelthen og jeg vil sige, svanse rundt med det. Men altså, det er jo fedt, altså. Måske ser vi dig i udklædning senere. Man ved det jo. Har du brug for et par sko i herrestørrelse, så kom med. Og så, apropos sko, så kan du altid tage løbesko på og løbe dig en tur og røg i køkkenet, som man siger. Så har jeg også hørt om på ude i byen, Nikolaj, at du har en evne til at kunne overbevise et menneske om, at når det bare er støvregn, så kan du simpelthen få et menneske til at tro på, at det er snevejr. Det er rigtigt. Kan du ikke huske det? Nå, okay. Men det har du altså, det har du prøvet. Og så tænker jeg, at den her argumentationsevne, du er i besiddelse af, den, jeg tror, du er godt rustet med den, når du sådan går ud i ægteskabets svære, men dejlige kunst. Og nu er du trådt ind i voksnes, de rigtige voksnes, ved at gifte dig med min datter.
Det er moden og modig. Beslutning. Og du ved, hvad jeg mener med modig. Du ved, den der t-shirt. Og jeg håber på, og det ved jeg, at du vil, fortsætte med at passe rigtig godt på mit dyrebarste. Rigtig gift er kun den mand, der forstår hvert et ord, hans kone ikke har sagt. Det var en biskop, der sagde det. Til sidst, så håber jeg, at Lars Hugs ord også må blive jeres. Og det er jeg simpelthen tyvstjålet det her. Jeg synes simpelthen, det er så smukt, så jeg ikke aner, hvor smukt det er. Og det er, kom lad os gå, kom lad os se, gennem tusinder verdener venter vægtløs kærlighed. Hjertelig tillykke, I to skønne mennesker. Og så vil jeg godt have, at I bliver siddende, og alle de andre rejser jer op. Og så siger vi nemlig 3 gange.